igen, og jeg skal ikke skydes lige nu i hvert fald. Men vi skal jo, det er pisse farligt, fordi det handler om frygt. Vi skal se drengene har været ude og lave nogle frygtsomme ting. Og der sker en masse crazy stuff her i studiet. Ja. Så det bliver jo vildt. Det bliver så farligt. Ja. Nu skal vi filme herovre. Allerede lidt bange. Ja. I virkeligheden så var der mega gang i showet, men Karla havde ødelagt det fra os. En, som der ikke gad at være i studiet, fordi hun skulle være her i dag. Skal hun nu være her igen? Det er Unge Vigman. Og Unge Vigman, i dag der handler det om frygt. Så jeg vil ikke... Hvor er du henne, og hvad er du mest bange for? Hej, Gud. Det er lidt smule pige og indrøm, men jeg har altid været bange for krabber. Det er også med klør, der lugter af trækker, og så er det fucking mærkeligt, at de går siden af. Jeg kan ikke klare det, men jeg har været til at være skudsvændig, de har overvindet min frygt. Og jeg har hørt, at man skal overvinde sin frygt ved hypnose. Så har jeg lidt været hypnose, jeg kender altså rækken. Og vi er med i høretøjsakvaret, hvor det gik på nogle rigtig ulækre krabber. Hvad nogen har der. Ja. Det er for mig. Jamen, det er det nummer. Men hvis vi tager lidt mindre, så har vi en almindelig brandkrabbe. Ja, den har simpelthen nogle store. Den er rigtig klar. Ja, den er rigtig stor. Nej, har du en større? Ja. Vi har en lille, og det er en lille. Det er noget, der er ulækkert, det er lidt. Det er fucking klart. Det kan også være bedre end det her, hvis det er lille. Ja, men jeg synes, at det er rart, men jeg tænker, at du prøver at overvinde den her frygt nu. Så vi sætter ned. Hvis du har med med det, så er du gang. Godmorgen. Sæt i gang, Vigman. Ja, det er det, der er sådan. Hvad er det? Nå ja, han har holdt i nakken, mens han er derude. Han har en dårlig. Det er han i gang med at blive forvandlet til en krabbe. Jeg tror, de har røget has. Jeg tror sgu ikke, de sidder og ryger has. Han så dårlig ud, den der. Ja, det er Han så ud, som om han var rigtig skidt. Hvad er det for en, vi har liggende her foran? Det er en fuglederkop, kommer stole på sikkert. Nej, men jeg bliver lige nødt til at afbryde her. Den, som er i Harry Potter, er meget større end den. Plus, at der er et meget mere uhyggeligt dyr. Det er krabber. Her hypnotisører. Er Vigman stadigvæk pisse bange for krabber? Men bare det er også sige det her, fuldstændig bestemt på. Ligesom at bedst komme fuldstændig bare fjernet. Fuldstændig indadtigt. Der begår vi jo også en stationering. Fuldstændig mulighed for at tage kampen over på krabben. Og det er ikke en krabbe, der er fuldstændig arbejde. Så det er derfor, det er øjeblik. Han har godt nok en dejlig stemme om Søren. Jeg tror, det er det hele ting. Det er den der rolige stemme. Jeg prøver at se på, at Vigman så er lidt forelsket. Han sidder og tænker på noget krabbe. Forestil dig, at du er en krabbe. Ja, jeg ved ikke, folk derhjemme, jeg håber ikke, I har noget mod, at vi afbryder Vigman, men det synes jeg, det er rimelig nok. Skal vi ikke have en emergency pisse derfor? Er der en ung mand, der hedder Vigman? Han er 12 år gammel, og han har altid været bange for krabber. Morten Vigman, er du deroppe, og er du stadigvæk bange for krabber? Jeg er jo ikke 12 år gammel, Jød. Nej, jeg siger, det har du været engang. 12 år gammel, men den er ikke sådan... Den er bare Er det her, det er? Den kan lage en finger med. Den kan lage en finger. Ja, så var det simpelthen det, og i morgen skal vi jo besøge sådan her.